Jeg blev sindssygt glad, da jeg blev ringet op med den her opgave, fordi den har stået på min liste utrolig længe. Faktisk siden jeg fandt ud af, at jeg ville være skuespiller. Det er jo sådan en af de ikoniske roller. Sein oder nicht sein. At være eller ikke. Griber sgu fat i mig. Så en ting er, hvad Per Gynt gør ved mig, men noget andet er, hvad jeg kommer til at gøre ved Per. Bam! På med en maske. Per! Af med masken igen. Hej, det er bare mig. Det er bare Morten. Der er bare Per. Der er bare Ibsen. Og så kører det bare derfra. Over stok og sten. Action pack. Kærlighed. Had. Jalousi. Drama. Små ting og store ting. Små ting. Og så bam! Så bliver det hele afsløret. Han er så meget oppe i røven på sig selv, at han slet ikke kan se til hendes side. Hun ender jo med at drukne sig. De tager fat i hinanden, og også på sådan en helt vildt intens måde, så falder det sådan fra hinanden, kan man sige. Det er vilde sager. Så. Vi kan ikke bruge det her til noget, så. Kom nu, jeg går nu. Henrik! Nej! Hey, hallo, jamen for fanden. Du lyver I bare. Du lyver ikke! Du lyver? Nej, jeg siger jo bare, hvordan fanden det er for mig. Jeg sidder bare og lukker lort ud. Jeg vil bare, at de skal vide sandheden. Ja, okay. Og sandheden er, at